Det er jo regeringens mål, at stort set alle husejere inden 2030 skal have en varmepumpe, altså at oliefyr og gasfyr skal være ude af markedet. Så derfor er det vigtigt for at kunne konkurrere på det marked, at de medarbejdere, man har, de er uddannet på højeste niveau. Jeg tog en efteruddannelse, KMO. Det har gjort mig bedre rustet på dagens Danmark og på det nye energi, der er omkring varmepumper. Det har gjort mig bedre i, hvordan jeg kan hjælpe her på Danmark med at forbedre deres energimæssige muligheder. Når vi var på kurset, så lærte vi lidt om el, for eksempel, hvordan jeg skulle gøre herinde i ledningsførelser, kanal og sådan ting. Og så hvordan fra ledning helt over til energien, til kølemidlet, til hvordan vi faktisk skulle sætte det op. Det jeg skal, inden jeg kommer ud og faktisk installere varmepumpen, som i det her tilfælde, så har jeg taget nogle beregninger, varmetabsberegning. Det har man jo lært ved, at man faktisk på kurset lært energitabet, man lærte varmeforbruget i de forskellige ting. Hvor størrelse rør vil vi gerne have. Og alt det, så sætter man det sammen, når man har lavet sin varmetabsberegning. Så kan vi bruge det i, hvor meget energi vi faktisk skal bruge, når vi kommer og sætter den her op. Allerede inden vi faktisk har sat den op.